Velkommen til. I dag er det en træningsvideo vedrørende top 8, vores boks, vores startboks. 1 ud af 4 muligheder, man har at starte op med i Forever, hvis man skal gøre det på den rigtige måde, synes jeg. Jeg vil lige åbne kassen og pakke ud, så I kan se, hvad for nogle produkter vi har valgt, eller Forever har valgt, der er i startboksen. Og det er rent faktisk 70% af de mest solgte produkter i hele verden, som de er på en boks. Så det gør, at det er nemmere at omsætte, det er nemmere at bruge selv, og det er produkter, stort set alle mennesker bruger. De skal bare føle sig over at blive kunde ved jer, og det hjælper vi med. Så nu pakker jeg ud her, så I kan se indholdet i den her boks her. Yes. Godt. Det første vi tager op nu, det er, at vi har en informationsboks, som Forever har lagt i, hvor den indeholder stort set alt materiale, man har brug for, når man skal starte sin egen virksomhed fra starten af. Der er kvitteringsblokke, kuglepenne, materiale, brochurer, blokke, stort set alt, hvad man har brug for. Så har vi en del cremer her, som er et bredt udsnit af nogle gode produkter, vi har her. Der er noget, der hedder jelly, som er vores naturlige som planten. Så har vi en varme kuldecreme, heat lotion. Og som I kan se, der er nogle stykker af hver. Der er vores propelscreme, som er en vandfri creme, men er fantastisk at bruge her om vinteren, når det bliver koldt. Vi har vores bedste sælger, kan man sige, tandpastaen. Så har vi en 12 læbemader. Og vi har kuglepenne. Vi har nogle glas, når man skal ud og lade folk smage. Så har vi vores aloe vera gel. Det er den gule originale gel, kan vi kalde den. Den rå udtræk fra planten af, som er sat i her i. Så har vi, den har vi 4 af. Og så har vi vores berry, tranebær, æble, som også er et efterspurgt produkt. Det er det med smagen at gøre, det er ikke virkning, det handler om, det er smag, hvad man kan lide. Sidst ikke mindst, så er der noget argi, eller arginin, vores vitaminkompleks af en energidrik. Det er hvad der er i kassen, og som sagt, det indeholder 70% af de produkter, man stort set sælger bedst af i hele verden. Og kassen, det her sortiment, koster 3800. Det giver også, at man kommer op på et trin i vores aflønningsplan, bonusplan, der hedder Assistant Supervisor, så gør, at man har 5% ekstra. Det vil sige, at man har en besparelse på 35% på udsatsprisen på vores produkter, som cirka er avance på fra starten af 55%. Det, der handler om husmule, det er, at man går ind og får lavet nogle aktiviteter, så at de her produkter kan komme ud og arbejde ud til nogle kunder, og man begynder at bruge produkterne selv. For hvis man er sin egen bedste kunde, kan man helt sikkert også fortælle andre mennesker om den succes ved de produkter der. De aktiviteter skal man gøre i samarbejde med sin sponsor eller sin vejleder, fordi det er vigtigt, at man ikke steder og gør de her ting, uden man har en lille smule erfaring med det, og det får man først, når man har gjort det nogle gange sammen med en, der har gjort det før. Så jeg vil sige tak, fordi I kiggede med. Jeg synes, det er spændende, og jeg håber, I vælger at arbejde med en top 8 boks.